Ja, du presser bare, Eva. Ja, nemlig. Ja, og træk vejret. Super. Ja, og prøv at trække vejret helt ned lige i maven og mærke, om der er mere ved. Nemlig. Super smukt. Ja. Og når der kommer ved igen, så presser du igen næste ved, indtil jeg beder dig om at gispe, ikke også? Og den kommer nu. Ja, tryk du bare til. Nemlig. Ja, og så puster du ud lige så stille. Nemlig. Puste ud lige så stille. Nemlig. Super smukt, Eva. Ja. Helt ned maven. Rigtig godt. Og så venter vi til næste ved. Næste ved, der er det vigtigt, at du trækker vejret lige så stille ned i maven eller gisper. Ikke også? Ikke pres for meget. Ja, ikke pres for meget. Puste. Nemlig. Smukt, Eva. Super flot. Nemlig. Rigtig godt. Nemlig. Ja, jeg ved godt, det gør ondt nu. Nemlig. Så smukt. Super. Så højt født, Eva. Men... Det er rigtig godt. Se, nu kommer hun her. Ja, prøv at komme ned med hænderne. Altså, jeg får det. Godt, Eva.